Morten Christiansen, I har valgt hos 3 ikke og vil give nogle dato på, hvornår I udruller LTE. Hvordan kan det være? Vi udruller LTE, men jeg har ikke givet nogen dato på, hvornår vi lancerer det. Og det skyldes, at jeg vil være sikker på, at når vi lancerer LTE, altså det hurtige datanetværk, som man kan bruge på sin mobiltelefon og sine dongles, router osv., så er det fordi, jeg vil se, at teknologien fungerer fuldstændig optimalt, inden vi lancerer. Vi har i dag et netværk, som giver en god og stabil og hurtig oplevelse, og jeg ønsker, at når vi lancerer det nye her, at så er det gennemprøvet, gennemtestet og fungerer, sådan som det skal. Før det er helt bevist for mig, hvornår det er og at det fungerer, vil vi vælge ikke at lancere. Hvad er det for nogle udfordringer, der er med sådan en ny teknologi? Jamen, der er altid udfordringer med ny teknologi. Det skal køres ind, det skal... Og man vil tunes til forskellige ting, netværket og selve sendenetværket og de terminaler, altså de ting, man bruger det på, skal kunne spille sammen. Overgangen fra den ene sendemast til den anden skal være i orden. Og der er en masse ting, som skal tilpasse sig hinanden, og det tager simpelthen tid at få det til at fungere optimalt. Vi ved det fra vores eget 3G-netværk, at det tog nogle år, før det kom til at spille helt som det skulle, og vi ønsker ikke at gå ud med noget, som ikke giver brugeren en god oplevelse fra starten. Tak.